Jeg elsker det. Skal jeg stoppe? Hvor er du dum, Jens. Stå nu stille, siger jeg altså. 3. gang, jeg skal sende ham det. Ej, jeg kan ikke få den op. Prøv at se de hænder, der kommer på døren. Det er Jens hænder. Ej, Jens hænder. kan den stå nu, Jens? Jamen, det er du. Han tænder helt på låg. Nu vælter han ikke også. Hvis den vælter under stykket, så griner jeg. Han er mange 10.000, så bare der rammer noget. Det lander på noget, og så falder den ned igennem. Nej, Jens. Lige, han er så dum og godt igen, han er. 29 og 30. Nej, Jens. Nej, sneen.